Kitten and Pullover. Aber die geht nicht. Wenn es Medaillon, du kennst den Medaillon, die willst du. Du mir mit Holy Hand. Hi. Die Cola alleine. Was toll. Okay. Ui. Oh ja, denn. Kicker weg. Der hat ja eh nicht mehr Jule-Kalender. Der hinter liegt nicht. Aber der hat ja mit einem. Kalender! Euer Joker ist dran. Ei. So ein Gang, so Gang, drei Gang ist drei. Da kann ich noch lernen, so lernen, als das die andere Gang. Nee, beide. Da, da, ich da. Ich da, ich da. Muss genau hin. Ich da. Ja. Ich meine, alles Filme von Neibrück, die ja, ihr kriegt die Kamera. Euer Nio. Die andere Neibrück war besser, aber dann habe ich eine Sohn. Der wird die Eika-Eintra. Ja, dann ist mein Gaming-Stuhl zu Juli, gell. Ihr wollt gar nicht, ob ich kein Hörma. Hey, der wird hier süßes Nagel so laut. Okay. Denn her. Der Cola Elena, ein guter Grüner. No! Der Cola, der. Oh, ich spiele Fortnite, aber mit Killer Cola, eh, ne, tschüss.
jeg på lønnen. Hvis jeg ikke lønner den, så giver jeg mig. Så slår jeg mig selv i bollerne. Hvis jeg glæder den, så giver mig en losing. Ah, hvis jeg glæder den her, så giver jeg, slår jeg mig selv i bollerne. Hvis jeg glæder den, så giver jeg mig en losing. Yes, hvis jeg sagde, eller hvis jeg ikke lander den, så kan jeg mig lusen. Og hvis jeg lander den, så skal jeg lige da bold flippe igen. Men, au. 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 Jeg laver det her bold og bold. Åh, hvis... Ja! Yes, jeg tror ikke, jeg lander. Jeg kan lige lande den, ikke? Okay, jeg skulle til at sige, at jeg kan lige lande den igen, så lande den. Kan lande den igen? Det her, det er to hænder flippet. Det her, det er fodflippet. Nej, det her, det er fodflippet. Det her, det er fodflippet. Det her, det er lovflippet. Okay, ikke andet. Det her. Det her. Det er oh my god. Det her. Oh my god. Det kan jeg så ikke vise jer. Din iPad er så stor. Og jeg har også en iPad, som er lidt. Okay, det har jeg ikke. Oh man. Kan jeg jo ikke se den? Det er fordi, jeg sad så tæt på ham. Jeg lå på en flip i 11 minutter. Og det kan jeg se. Okay. Hvis jeres killrekord er over 3, får jeg mange af duemarker, og jeg hedder Sofus til killer. Og min killrekord er 21. Skriv en kommentar, hvad I hedder, hvis I vil spille med mig, for min killrekord er 21. Sådan er jeg 9 år. Og det er sandt. Det lover om at have søgt. Nej. I så min mave. Nej, jeg gider snart ikke nu folk lidt mere. Og husk, jeg skulle tælle, hvor mange boldflip jeg kunne lave. Okay, jeg kigger. Jeg krydser også fingre. Det her, så er det bundflippet.
er mundflippet. Okay. Det her, det er mundflippet. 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 Mundflippet. Nu kan jeg ikke bare lande den nu. Please, jeg bare snart lander den. Hvis jeg ikke lander den nu, så slutter jeg den her video. Tak. Slutter den. Det tager 20 minutter, vi har. Det så den så har taget. Om et minut har han taget et kvarter. Når han har taget et kvarter, så laver boldflip igen. Stiger konkurrence 3, 2, 1 nu. Jeg vil lige stige kammeraten færdig. Ej, ikke. Lige ved at savne øjnene. Ah, shit. Det var alt for den her video. Vi ses. Hej.